regner udenfor. Hvad så? Så kan jeg ligeglad. Hvorhen? Hvad? Hvad der? Jeg filmer. Ikke. Så vi kommer til at se kameraet. Du har sådan noget hvidt noget. Helt i munden. Every fight. Han har brækket tuen i den. Hvad lavede du? Ja, hvad skal jeg sove med? Nu kommer det gode film. Så er det stille. Hvad skal jeg sove med? Hvad? Ja, der ligger... Jeg tager den dyne ind på sofaen. Hvad? Der ligger et tæppe et eller andet sted. Det der Det kaffe. er klart, at lovligt til. Jamen, det kan du ikke sove med. Det kan du sove med. Filmer du overhovedet? Vi skal finde noget tøj i dag. Vi sender det ind til en skør verden.